Jeg kommer lige sprintende hen til dig, så skal jeg nok åbne den dør. Hey, what? Fuck! Ole, please! Ej, hvor nice. Fucking killed. Det skulle vi måske ikke... Skulle vi ikke måske have gjort det på det der hvide der? Oh sådan, my god, yo! Oh, hvorfor gør vi ikke det? Nu er det fucking too late. Ja, det er fint nok. Ole, der er nogen i huset. Nej, det er ikke. Åh, okay. Var det ikke bare mig, der gik ind? Jo, men det var bare, jeg synes, jeg hørte mine, de steps der fra venstre, men det er sgu fint. Evidence. Så den her gang, der gør vi det altså lige perfekt. Okay, vi sprinter her, så. Oi, oi, se lige det her, Ole. Er du klar? Ja. Ja, det bliver lidt farligt, men jeg gør det. Wow. Parkour. Er det bare shift space? Ja. Og så ikke noget sneakerino? Ej, det er bare shift space, du. Du skal lige... Oh. Okay. Oh god. Så skal vi bare lige komme ned uden alarm. Jeg har ikke engang set, der var de her bjælker her. Hey, you're waking up! Dude! No light! No flashlight! Welcome to YouTube vlogging season 16! Abby! Okay, der står en lige der. Jeg hopper en bjælke ned. Kan man lave air assassination herfra? Ej, det er i hvert fald ikke. Ja, jeg kom ned. Ja, jeg er klar til at lave en Nu står han bare og svejser. Quiet. Hå! Jeg hopper ned og lockpicker den. Bare lock den til Ole. Han kigger ikke. You good to go. Goddammit, der var flashbangs. Vi skal finde håndgranaten. Den er den er en kameraet. Af de andre. Pas på kameraet, Jannik. Ja, I'm good. Ole, vi skal lige ind af det der, du løb ind af i sidst. Jeg tror, det er vores bedste. Jannik, det er kameraet. Jeg sagde det fucking. Ja, jeg passede op på kameraet. Det var bare pisse hurtigt. Du stod bare, da det kiggede på dig, stod du stille i 2 minutter. Jamen, jeg skulle lige sige først. ja, men der er også den røde kiste der ovenpå. Ovenpå? Ja, ovenpå det hvide glas. Nå, ja, men det er loot. Jeg faldt ned! Nej, jeg død. Han ser mig ikke. Nobody sees. Nobody knows. Kan jeg disable kameraet? Der er mange hernede nu. Der står 3 lige ved mig. Står sgu da kun en ved dig. Nej, jeg faldt ned på ham! Du har ikke mening, Jannik! Ole, du rider på ham! Det gjorde jeg også. Ole! Ole, kameraet set dig! Jeg løb, lige Peter! Kom! Jeg kom! Vi skal op ad trappen! Her! Jamen, jeg er ikke med dig, Ole! Nej, jeg troede, det var dig, der var med mig! Nej! Idiot, Jannik, så sig det! Det er sgu da dig, der er idiot! Du begyndte bare at løbe! Han er lige der, jeg har flashbacker, men jeg ved ikke, den stopper nu sikkert. Jeg satte en sleep tripwire her. Kan du vide, om jeg selv kan... Jeg bliver nødt til at teste den. Hoi, sleep! Ole, jeg har knocket en af dem. Ja. Jeg kan ikke lide det, jeg løber. Vi ses, Jan. Ole, jeg løber også. Farvel. Please ikke blive rød. Please ikke blive rød. Den er rød. Ole, jeg er så busted. Jannik, jeg løber i en random corner lige nu. Close. Quiet. Han kan vel ikke se mig her? Jeg sidder seriøst helt stille i døren. Jeg har det så fucking nøje. Jeg er tilbage oppe i det hus, vi startede i. Altså, jeg er i et helt random hus. Hvad fanden er det for noget rødt noget, der var? Nej, shapen! Shapen er lige på mig! Men kan han stadig se mig? Oh my god, jeg kan se ham! Ole! Han går! Yeah. Lige bag mig, tror jeg. Ja, men jeg kan se ham igennem væggen her. Jeg kan ikke lide det her. Kommer han ind til mig? Nå, det er bare mine footsteps, jeg kan se. Ole, jeg kommer hen til dig. Ej, jeg er så fucking nøje lige nu, mand. Jeg kan se en anden mand følge efter mig. Jamen, jeg kommer hen til dig og redder dig. Open window. Det her, det er ligesom, du ved, den der... Ej, hvor blev han af?
flyver han af. Hey Ole. Jeg står lige ved vinduet. Ja. Hej. I don't fucking like it. Oh my god. What the fuck? Jeg kaster en flashbang. Hvad fanden det der nu lige skal forestille mig? Hvor er den hen? Hvor er den hen? Han er ikke efter os mere. Det er sgu da umuligt det her, mand. Ole, vi mangler stadig at tjekke sådan to kister nede i bunden efter en telefon. Før vi kan slutte. Jeg skal ikke fucking sted igen. Ja, det skal vi. Måske kan vi kan bare tage kælderen her, måske. I det her hus. Mm. Hvorfor kan jeg se den der shape sådan i midten endnu? Jamen så er shapen her stadig, jo. Er den det? Ja, den går lige derude, jo. Jeg kan ikke se den. Jeg kigger rundt alle steder. Jeg kan se den. Der står ude på mainvejen. Oh my god, er det den? Ja. Tror du, my god. Jeg troede, den var sådan mere gul i det. Tror du, vi kan gå op og nakke den? Hey, hvad hvis vi står på de her øjne her? Oh my god, Ole, den står om på din side af huset nu. Ja, jeg fandt et vindue. Jeg står og kigger på en eller anden lige nu. Ja, det er jo nok shapen, så. Ja, det kunne da meget. Vent, shapen er op på taget af mig. Jeg er så lost lige nu. Ja, jeg ser den. Den er over mig lige nu. Den er lige over mig. Ole, vi har været inde i det hus her før. Hvor fuck er kælderen? Hey, det var i garagen. Og den er væk nu. Eller går den stadig på taget? Jeg kan ikke finde den mere. Den er lige her. Ja, den er ret. Den er på den anden side. Nej, den er på den anden side af væggen. Vi skal bare lige ind af her. Oh my god, jeg stoler ikke på noget her. Oh my god! Hvis den kan åbne en garageport. Yeah. Jamen, jeg er på vej ned, eller jeg skal ikke vente på noget. Fuck, den er ulækker, mand. Det er bare som om, du ved, et follow stod, og det bliver bare ved. Ja. Okay, nu ved de ikke, at vi er her, så det er godt. Ja, det er meget godt. Indtil vi bliver busted lige om 2 sekunder. Det er den lige derhen. Ej. Sådan der. Ole, jeg kan hoppe hen til den kiste der, og så kan jeg smadre banken, og så løbe op ad den trap her igen. Skal jeg gøre det? Dude. Jeg filmer dig. Film mig. Nice musik. Ja, det er telefonen, Den er bag mig, Ole, det er telefonen. Den er lige bag mig! Der er den! Vi skal op til exit point! Jeg er fanget! Ole, hjælp! Ja. Jeg ved ikke, hvad der sker. Vi skal op til exit point. Lige nu! Boy, ja, du er... nej. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er foran mig! Fuck! Det er ikke ham, den rigtige. Jeg grabber ham. Escaper able to use flashbang. Okay, så... Nej, shapen fandt mig! Nej, Jordan! Jeg er i gang med at sprinte ud! Jeg er i gang med at sprinte til escape point. Fuck. Nej, nu er shapen også efter mig! Hvor er der escape? Hvor er der escape? Løb. Jeg løber bare lige forbi alle dem her. Jeg kan godt finde her sådan en... Kan man lade være med at blive forfulgt af den sådan resten af gaden? Ja, jeg tror, hvis du holder dig væk fra den lang tid nok, jeg kan se den. Den er bare ret langt væk. Nå, det er masser af fall damage, det der. Here we go. Kunne det ikke være mega sjovt, hvis jeg døde? I broke my leg! Oh my god. Endelig kunne vi klare det. Fuck, det er svært! For satan. Bad guys carry evidence. One of our last botched mission. Vi skal finde en af de psykopater der. Og stjæle fra ham. Hold da kæft, det er jo svært. Der sidder en lige her. Gør der. Jeg kommer lige og ser. Og hun er lige gået ind her. Hun er lige gået ind i venstre side herovre. Vi kan se hende herovre, tror jeg. Lad os se hende i det næste vindue. Hallo? Hun gik ind igennem køkkenet, og så det var hun... freaky det der, jeg kan se dine tænder og din... det er hele din mund. Jeg gik ind i dig og sådan, og så kan jeg se dine tænder og alt muligt. Hey, nu kan jeg holde øje, hvis du går over og sneaker. Hey, hun kommer igen. Ole, lige bag dig. Ja,
og lockpick og bandage i den her. Jeg er inde, ja. Jeg er inde. Tror du, hvis nok lige jeg slukker det lys der. Prank call! Jeg ringte til hende. Oh my god, jeg kunne grabbe hende. Nej, hun så mig! Hvor skal vi hen? Hvor skal vi hen? Du skal ikke lukke døren på mig, Janne, din luder! Oh my god. Hej. Nå, det er hende. Jeg tror, det var hende, der havde evidence. No. Er hun herinde, baby? Okay. Okay. Jeg... Ole, tag det! Jeg tog noget. Jeg grabber ham. Tag evidence! Jamen, jeg tog det. Nå, okay, du har det. Okay, jeg holder ham lige, mens vi... Aargh! Ole, løb! Jeg skubber ham. Jeg flashbanged. Løb! Hvis vi har evidence, så skal vi løbe nu. Ud af det lortevind nu. Vi ses. Vi skal... Find the first fire? Vi skal finde et eller andet fire. Og jeg kan se ham, der er han bagved. Ej, Ole, we fucked up. First fire will be on a shrine in the maze. Og så de kalder det her bogstaveligt talt en maze. Jeg tænker bare at hoppe den. Ja, lad os hoppe ned her. Det kan sgu da høres. Hov, jeg kom til at gå ind i den der larme ting. Larme ting? Ja, du ved den der han stod og træk i på et tidspunkt. Wow. No. Oh. Han er næsten lige foran mig, så jeg venter lidt med at gå den ned. Ja. Så hygger jeg dig bare her. Jamen er det lige der, hvor du hopper ned? Ja, det er jo problemet, han kommer imod mig nu, eller enten skal jeg gå ud i lys, eller skal jeg... Okay, jeg står mig lige her. Og så tror jeg bare, jeg tager det stille og roligt. Oh my god, det er tæt på kameraet, kan se mig. Oh my god, kameraet står og kigger bare lige nu. Okay. Ole, hvordan går det for dig? Jeg er i gang med at åbne en kiste, og der er kameraet, der står og kigger på mig sådan 90% af tiden. Der er to herinde. Dude. Oh my god, jeg fik sådan en tripwire eller en fise. Hedder det tripwire sleeper eller sådan noget? Ja. Det er sygt. Okay, men jeg skal egentlig bare ned til dig. Ja, der er en i tunnelen. Tunnelen på vej hen til dig nu, er der en. Lige snart det vender, så kommer jeg. Nej, ikke se mig. Jeg fandt to lockpicks. Nej, jeg blev taget! Er du set? Nej, jeg står under ham. Okay, nice. Oj, vi er for vildt busted. Nå, er vi det? Er vi virkelig det? Det er vi. Ole, jeg lockpicker den dør til her, hvor vi skal. Ja, og jeg hopper bare op ad chesten her. Okay, så lukker jeg døren efter mig. Nå. Det skulle jeg måske ikke have gjort. Okay, Ole, jeg har tingen. Put it in our dead drop. Nej. Ole? Hvad fanden var det? Hvor kom han fra? Ole? Jeg dør! Jeg er død! Nå, Michelle dræbte mig lige. Ja, også mig. What the fuck, hvor jeg kom han fra? Jeg fik altså lige den fire der. Den her gang, der kunne få det uden at blive busted, tænker jeg. Okay, han kommer direkte til mig. Jeg har prank-callet ham. Ja, goddag, det er Peter Kær fra Hvem vil være millionær, du er blevet udvalgt! Oh my god. Jeg har det. Ja. Jeg går lige væk fra det her lys her. Jesus Christ. Står midt lys. Det der prank calling der, det er helt vildt. Jamen jeg tænker, jeg optager dig, når du dør, sådan at din død i det mindste kan skaffe nogle views. Ja, jeg tænker, vi skal minimum have 400k likes på min død. På din død, ja. Så er det det værd. Jeg er lidt bange for den der skide shape der. Altså, hvornår begynder den at komme efter en? Er det når kameraerne ser en, eller er det når... Jeg tror, det er, når man bare har lavet for meget larm, så er det sådan, at nu dør du. Ja. Du kan ikke også slippe væk fra den sikkert, men så... Jeg ved det ikke. Jeg tænker, Okay. Det er sikkert bare sådan, at du dør nu, fordi du er en idiot. Ja. Okay, så tingene er, at vi skal bare ned på taget af den der, og gå ned og lockpick døren, tage den der op ad stigen ud. Ja, men vi kan sagtens komme ned på noget og lave larm, tænker. Ja, jeg tænker bare sprint ud over, ligesom vi gjorde før. Ja. Okay. Au! Det var ikke helt uden at lave larm, vil jeg gerne indrømme. Over mit ben! Der er bandages og sådan noget. Ja, fuck det. Det respawnede min HP af en eller anden grund. Jeg ved ikke lige hvorfor. Okay, jeg går ned og lockpicker. Ja.
Sådan her. Øj, kameraet kigger på dig. Kameraet kigger på dig. Den finder I nu, uanset hvad. Jeg prøver at gemme mig der. Ah! Ole! Ole! Jeg kommer ned. Jeg hjælper dig. Jeg kravler op. Jeg kravler op. Skynd dig, hjælp. Jeg kravler op lige nu. Nå, fuck, det er ikke dig. Nej, jeg er sgu da på vej op. Flashbang! Ole? Ja, jeg bruger stun gun, hvis du ellers skulle lade mig. Jeg holder ham lige nu. Ja, sådan der. Han er pinned. Okay, tag tingen. Lad os løbe. Ja. Er vi good? Det tror jeg. Jeg kommer til at kaste den her. Jeg smider lige en flashbang. Jeg tænker, det var det allerbedste, man kunne lige kunne... Shape! Hvorfor kommer den efter mig nu? Den er lige ovenpå. Den er der også her! Det var ikke noget andet. Det var ikke en shape. Ole, den kommer ned ad trappen nu! Ja, Ole, den er der! Den er, hvor du står! Fuck it. Hallo, du kan ikke se mig. Jeg skal nok sippe de zap den. Ej, det er fandme løgn. Taber vi igen på det her? Hvad laver jeg? Jeg er også død nu. Goddammit. Fuck. Og den shape der. Den klipper også for vildt, jo. I'm filming you. Wow, thank you. Det er lækkert, du kan back mig op. Hey Ole! Watch this! Hey Ole! Watch! Det er fandme løgn! Jeg har evidence. Hey, ja, lad os lige hurtigt teste, om vi stadig kan gemme os nu. Hvis nu vi bare sætter noget her, ved han så, hvor vi er henne. Ej, det gør han ikke. Fedt nok. Men så kan man godt escape, jo. Ej, jeg finder noget bonus. Is that quiet? Han så mig. Men jeg går stille og roligt. Okay, ned. Det var det forkerte rum. Lort. Okay, den her gang, der tror jeg faktisk, vi har det lidt under kontrol. Når vi zapper dem, så skal vi bare væk og stå stille. Medmindre der er flere, der har set os end en, jo. Okay, Ole, jeg kan godt skaffe den skide ting. Men kameraet, det ser mig med det samme. Jeg tror bare, du skal blive heroppe, og så skal du gøre klar. Jeg tror, du skal lockpick døren først, så væk. Og så lad kameraet sådan køre væk ind, og så løbe ind. Så. Ja, måske, ja. Fordi jeg tror, det er fordi, du står og lockpicker, mens kameraet kigger på dig, så går du ind. Okay, jeg går klar til at hoppe ned nu. Ja. Yes, please. Jeg har jo ikke nogen... Har du nogen lockpick? Jeg har jo ikke nogen lockpick, den brugte jeg da tidligere. Jo, det skulle du da have sagt. Ja, det skulle du da også have husket. Jeg sagde til dig lige før, vi har jo ikke brug for lockpicks mere. Nå jo, du har en, fordi vi skulle bruge en alligevel. Jeg troede stadigvæk, at du havde sådan masser af lockpicks. Altså, jeg kan godt bare sparke døren ind. Nej, så tager jeg den. Så problemet er, når vi tager den der fakkel der, så skal man holde den i hånden hele tiden. Ole, du bliver busted. Ole, du bliver stadig busted. Haha. Ja, men det er fordi, jeg var lige ved at trykke på den forkerte knap. Ikke nu, gør klar. Ja, nu! Nå, men hvis du har lockpicket, så... Ja, det var bare det der sting. Sådan, der bliver okay, den har ikke set mig, jeg har den. Jeg har faklen. Okay. What's next? Kom ud nu. Bare væk. Jeg står under ham! Ja! Og så er det... Op ad stien! Op ad stien. Oh my god! Lige så snart vi kommer op, så crouch, fordi det er kun ham, der har set os. Ja. Hvis den der skide shape der, den kommer efter os, så bliver jeg sæsende og bange. Put first fire in container. Okay, den container heroppe. Okay, så problemet er, den her, den lighter hele lortet op. Hvad sker der, hvis jeg bare skifter våben? Det kan man ikke. Nå, det er den der container med det her mærkelige marking udenfor. Kan jeg hoppe ud af vinduet nu? Ja, jeg er med. Det er okay, head to exit marked by cross. Everyone awake must exit together. Okay. Oh my god, Ole, vi klarer den. Yep. Jeg prankcaller. Han er prankcaller. Okay. Of course you do. Just
discover the quick, easy ways to luck, fame, and good health with our... This is so fucking weird. Without a handy brochure, you will learn the secrets that have been passed down by generations by our... Okay. Så var bare sprint resten af vejen. Ja. See you later. Du. Kunne det ikke være sjovt? Jeg synes fandme, jeg kunne høre flere fodskridt end os der. Endelig! Shit, det er svært! Hey Ole, den her gang kan vi komme op her. Oh, ja. Den forsvandt bare. Nå, du tog den! du tog den bare. Det er fordi, jeg troede, jeg kunne klare det op, men man skulle bare trykke en gang. Ja, du skal bare trykke en gang, ja. Hold left to retrieve, sådan der. Så skal vi bare ind og ned i kælderen. Det er en af de store. Ja. Det er så weird. Hey, jeg har fundet nogle ting henne. Jannik, bag dig, bag. Han var lige foran mig, mand. Jamen, du skal passe på med at gå ud alene. Jamen, jeg troede det. Ind i skabet, og så sidder vi her. Vi sidder bare her. Kom. Din lort! Lukker du døren med? Jeg står. Ej! Sådan, nu kommer vi altså ud herfra. Ja. Og han er lige derinde. Ole, han åbner op! Han ser mig ikke. What the fuck?! Kom! Ole, slæb fri! Nice. Hvor skal vi hen? Vi skal ud i garagen, det er den vej. Sleepwalkers built this? Whoa. Oj, jeg har en idé. Nej, vent, det er en dårlig idé. Jeg har lige glemt, det er ikke en zipline. Okay, Ole, jeg kaster en noisemaker over på den anden side derovre. Okay, jeg hopper ned. Ja. Jeg tager den. Det er løgn, skal vi have. Nå, vi skal have alle tre. Det er umuligt. Jeg går over mod den anden. Vent, hvad? Åh, nej. Hvad er det? Jeg tror, jeg bliver opdaget den her nu. Jeg er rimelig sikker på, at jeg også lige blev opdaget eller et eller andet. Lige sikker, fordi jeg er over ved den anden nu. Jeg har picket den op. Og den anden har jeg også picket op nu. Ej, virkelig? Nice! Ja. Godt arbejde. Evidence bag skal vi finde nu. Fandt lige en noisemaker herovre. Jeg er i gang med at kravle op på toppen, eller jeg aner ikke, hvor fuck det er. Jamen, jeg er også heroppe. Ole, du bliver bustet lige nu. Men jeg kan ikke gøre noget, jeg er gang med at kravle op for helvede. Dammit! Et kamera har set dig. Jeg prøver at se, om det hjælper at kaste noisemakers eller et andet sted hen. Det tror jeg ikke. Jo, den er stoppet med at kigge efter mig. Vel bare så... Ja, den er stoppet med at kigge efter dig, men kommer den der shape ikke efter dig nu, eller? Nej. Det er noget, jeg kan komme. Nå, okay. Det er noget lige at komme væk fra syne. Så håber jeg generelt, at noisemaker det hjælper sig. Okay, Ole. Jeg tænker måske, hvis vi kan komme over på det der. Altså, jeg... Ved du hvad, jeg kaster lige en noisemaker over i den anden side af rummet nu. Pas på, der er en lige under dig. Du må ikke sprinte nu. Det gør jeg da. Okay, go! Ja, lad os skynde os at tage boksen. Noisemaker. Okay, crouch her, fordi jeg så en gå ind lige før. Men jeg tror faktisk, det er ham, jeg tester hedder. Okay, nice. Hvad er de døre der, og hvad er det der? Jeg er opdaget. Fuck. Nej, the shape! Går du derop? Jamen, er det ikke den vej, du kigger? Nej. Åh nej, shapen er lige ude foran mig.
Jeg kan se den. Den løber hen til dig nu. Hvor? Jeg kan ikke se ham. Nej, han er på vej. Han er under dig nu her. Ja, jeg kan godt se det. Du er ikke inde i samme rum som mig. Der er alt muligt loot henne også. Jamen, det er det, jeg siger. Det var den her vej, du sagde, vi skulle faktisk. Åh, hej Ole. Jeg lige ved den her. Forkert vej. Hvorfor kan I komme ud her? Der er en dør herovre. Ja. Kom så. Nej, du skulle bare have sagt det. Nej, jeg kunne have lockpicket den. Løb. Åh, nej, crouch. Ej, okay, ja. Forbi kameraet, Op. Er der nogen efter dig? Jeg tror ikke, der er nogen efter mig. Så crouch. Hvad fanden? Åh, der er en zombie her. Nice. Jeg er ude af huset. Ja, også mig. Hvor er Shapen? Shapen, jeg tror ikke, han er efter os mere. Jeg kan ikke se ham nogen steder. Nu skal vi ind og have den der evidence bag. Jeg tror, det er en af de der hardcore dudes der har den. Ja, vi kan hoppe ind her. Ja, ja. Det var fordi, vi mister jo alle progress, tænker jeg. Ja, vi skal ikke dø. Kom så. Fuck. Jeg har evidence bagen. Hvor skal vi hen nu? Vi skal escape. Good. Den står lige bag dig. To sekunder. Nej. Jeg ringer til den. Sådan der. Jeg kan høre den der shape. Jeg kan se den. Nej, det håber jeg ikke, du kan. Jo, den er bag mig afsted. Åh, ja, det er den! Den løber rundt ind i huset! Løb. Fuck it. Jeg er lige gang med at lave en masse larm. Jeg kaster også alle mine firecrackers. Sådan der. Hvad fanden er det? Det er ikke her. Det er herovre. Ja. Oh, evidence. Oh my god. Jeg er inde i mål. Åh, de der noise crackers der, de er sgu da mega gode. Dude, noise crackers. Yes. På første forsøg endda. Alt hvad jeg havde ved nævnt, så. Ja, me too.